Efter en ansigtsløftning, der vil man hæve op i ansigtet. Og den første uge, der vil man være hævet, man vil være føle, at det strammer. Der kommer nogle misfarvninger. Man vil være blå, rød og blå i begyndelsen. Det bliver efterhånden grønt og gult. Og når der er gået omkring 14 dage til 3 uger, så vil de farver være væk. Den værste hævelse vil være væk i løbet af den første uge til 14 dage.